Tysk pokalsemifinale mellem to af de største klubber i tysk fodbold, nemlig Bayern München og Dortmund. Vi spiller lidt på kampen her i studiet. Vi begynder hos dig, Mikkel. Bayern mod Dortmund. De har spillet to gange i den her sæson. Den ene var fuldstændig vanvittig kamp fra ende til ende med fart på. Den anden var død kedelig og taktisk. Jeg tror, at den her kamp kommer til at minde om den første, de spillede, det vil sige med 100 km i timen fra begge sider. Masser af mål. Over 2,5 mål. Over 2,5 mål. Ja, det er fint med mig. Bare de fordeler dem sådan lidt, de to klubber, fordi begge hold eller begge kampe i den her sæson er et med et mål, så er til Bayern München. Det tror jeg faktisk gentager sig, at Bayern vinder på præcis et mål, når Dortmund er på besøg. Ja, det kan jeg fint leve med. Jeg tror nemlig, som Mikkel siger, at det bliver en kamp, der kommer til at ligne den første i sæsonen med Chubank fodbold. Bayern laver stadigvæk tjuskefejl i forsvaret, især når Dante han spiller, så begge hold kommer til at score. Buden her for os, når der altså er en rigtig lækker bisken i en fodboldkamp til os alle sammen. Vi kan sidde og følge Bayern München med besøg af Dortmund i den tyske pokalsemifinale.